Trine Pallesen, født 19. juni 1969, er en dansk skuespiller. Hun fik sit gennembrud i Danmarks Radio-TV-serien Rejseholdet 2000-2003, hvor hun spillede en af hovedrollerne som kontorassistenten Gabriella Levin, kaldet for Gabi. Trine er uddannet på Skuespillerskolen ved Aarhus Teater i 1995. Hun er datter af skuespillerne Per Pallesen og Kirsten Pøjlikke. Sin tv-debut fik hun i 1982 med DRS familieserie Familien Kranen, hvor hun spillede skoleveninden til hovedpersonen Gitte, Rikke Hedman, der i serien var datter af Otto Brandenburg og Therese Damsholdt. Trine Pallesen er mest kendt for sine nævner som teaterskuespiller, men hun debuterede på det store lærred i Ballerup Boulevard. Derefter den norske spillefilm Sunset Boys i 1995 og har siden medvirket i Et hjørne af paradis 1997, Ulvepigen Tinke 2002 og Tempelriddernes skat 2 2007. I 2009 havde hun succes. Kilde mangler med den moderne opsætning af Mød mig på Cassiopeia, hvor hun spillede mig over for sin søster Sofie Pallesen. I 2013 var Trine Pallesen med i Hjørring-revyen, hvor også hendes far i sin tid var aktør. I år 2016 vandt hun en Bodilpris.